Okay, Xenofanes levede i det 6. århundrede før Kristi i Grækenland. Lige præcis i den her periode var der et opgør med de græske guder. Og Xenofanes han mener, at guderne er blevet tillagt dødelige, altså menneskelige egenskaber, og der bør ikke være hos en gud, fordi de bliver usle og sådan noget. Guderne har Homer og Hesiod tillagt alt, hvad der blandt menneskene er skændigt og usselt, at stjæle, bedrive hor og bedrage hinanden. Han bruger Homer og Hesiod som referencegrundlag, da de i oldtidens Grækenland havde det samme status som valide kilder. Xenofanes mener derved, at de græske guder derfor ikke bør tilbedes, da de er skændige og usle. Han forestiller sig i stedet, at der er en alt overskyggende Gud, der har menneskelige egenskaber, og det ses i citatet: en Gud blandt guder, og mennesker den største, hverken af legeme eller af tanke som de dødelige. Han er altså gået over til en monoteistisk Gud, der ikke er menneskeligt påvirket. De græske guder var så lastige.